Nå, så kunne maden også komme. Det var da rart. Hold da op. Haps. Der stod lige Karl-Oskar på den her. Ja. Og den her. Skat, jeg har en overraskelse til dig. Og det er simpelthen kun fordi, jeg synes, vi er så gode sammen. Og vi har også været sammen i næsten over et år. Og vi snakker godt sammen, og jeg synes simpelthen, man kan mærke, at den er der, når den er der. Og det er den. Og det har noget at gøre med fremtiden, kan jeg godt sige. Igen, jeg ved godt, vi bor ikke sammen endnu, men jeg kan bare ikke lade være at tænke på os to og op til 3 børn. Sådan så, altså, du ved, max 5 i husstanden, det bliver også for meget ellers, ikke? Og ja. Det bliver skide godt. Så, skat, derfor har jeg én ting til dig. Skat, jeg har købt et Office 365 abonnement til dig. Der er alt her. Det hele, det er Word, det er Excel, PowerPoint, OneDrive. Vi kan dele alt med hinanden, op til 5 i husstanden. Det er også børnene lige der, op til 3 i hvert fald. Det kan sådan set alt, og det virker på din iPad, og alle devices, det er overhovedet. Er du sur? Nej. Ja. True story. Office 365, OneDrive og det hele. Til hele familien. Overalt. Det er altså pisse smart. Og billigt.